ser farligt ud. Du Mille, frække bæster. Du Mille, frække bæster. Hold øjeblikkeligt op med at abe efter. Hold øjeblikkeligt op med at abe efter. Fjollede terrier. Drenge er stærke, går berserk. Piger er svage, giv det bank i dag. Hep. Chloe, lad mig være prinsessen et øjeblik. Jeg har en idé. Okay. Piger er stærke, går berserk. Drenge er svage, giv dem bank i dag. Du har vundet, min prinsesse. Vi kommer, hvis du kalder. Mange tak. Vi er her. Det er gården, hvor jeg voksede op. Klip. Nej! Den var god, Bingo. Okay, vi går ned ad en hemmelig tunnel til vores underjordiske base. Hvor der også er hængekøjer. Vi går da også bare ned i tunnelen. Det kan I ikke. Der er et kloakdækslover, som er låst. Nå, så tager jeg en økse og hakker hul i det. Det er lavet af metal. Din økse går i stykker. Hvad kan hakke igennem metal? Diamanter. Bandit, du skal ikke hjælpe dem. Undskyld. Vi bruger en diamantøkse og hakker igennem det. Hurra! Nej! Kom, vi stikker af. Vi hopper i bilen. Ja, men i en sej bil. Kom så. Bluey, lad os tage drømmehusbilen. Ja! Tag hvad? Drømmehusbilen. Den er et kæmpe drømmehus på hjul. Ja, den har 11 burgerbikse og 20 soveværelser og 40 toiletter. Og en spa på balkonen. Hvor kiggede den gamle hund ikke i kisten noget før? Det ved jeg ikke. Nå, men nu skriver jeg en historie, hvor han kigger i kisten med det samme og spiser al maden. Hey, hvor blev den rigtige skrivemaskine af? Aner det ikke. Så går jeg hen og spørger Calypso. Jeg kan ikke skrive historier uden en rigtig skrivemaskine. Hej Snickers, hvad er der i vejen? Alle de andre har lært at sidde, men jeg kan ikke. Men du er en pølsehund, så det vil tage dig længere tid. Hvorfor? Fordi du er længere. Det er ikke sjovt at være en pølsehund. Så synes jeg, du skal gå med hen til Calypso. Måske kan hun også hjælpe dig. Okay, tak Bluey. Hej Winton, hvad er der galt? De bliver alle sammen ved med at løbe væk fra mig. Nej, de gør ikke. Det gør de. Winton, men vil du så ikke gå med hen til Calypso sammen med os? Måske kan hun hjælpe. Okay, lad os komme afsted. Jeg følger efter jer. Jeg er lidt bekymret. Alting skal nok ordne sig, Indy. Jeg har et vådt håndklæde. Nu kommer den. Pop! Hurra! Det er en lille dreng. Nej, det er en pige. Jeg mener, det er en lille pige. Goddag. Jeg synes, hun skal hedde Polly. Skønt. Okay, så er det næste. Nej, Bluey. Fordi Polly er født for tidligt, skal hun blive på hospitalet i lang tid. For hun er stadig meget lille. Okay, vi kan godt tage os af hende. Jeg kan bruge mit våde håndklæde. Tak. Men før I rører ved hende, skal I vaske jeres hænder med sæbe. Forstået. Det er her, vi vasker hænder alle sammen. Ja, men vi skal lægge hende i et slags akvarium med huller i siden. Aha! Hvad med den her? Ja! Nu skal jeg lægge Polly ned i den. Du skal vaske hænder først. Nå ja, det glemte jeg. Sådan der, Polly. Nå, det næste dyr er helt sikkert ikke venligt. Han er en stor, hermende bavian. Stor blå abe! Ja, jeg havde virkelig troet, vi ville se dyr med lidt mere fut i. Sikken et bæst! Pas på, Snifnuk. Hey, rejs dig op, store abe. Vores gæster gider ikke se dig ligge og flyde hele dagen. Abe sover. Så er det godt. Den så for damen, din dårlige abe. Du milde! Abe klæder sin bagdel. Glem den fyr der. Kom så, lad os gå hen til latterfuglene. Følg så med, Snifnuk. Tæl, Bingo. Tak. Jeg finder lige nogle skaller.
Skaller med små baller. Bluey! Mand, jeg må være faldet over bord. Hvad er der, Bingo? Det er en voksen. Vi spiser ham! Wow, stop det! Ja! Bare rolig. Det gør ikke noget. Jeg gør! Au! Au! Bluey, du må ikke bide ham. Voksne hører altså ikke hjemme på Tæppeøen. Kom nu, jeg vil bare tilbage til mit skib. Nå, men du kan bo hos os, indtil dit skib kommer tilbage. Eller indtil jeg bliver rigtig sulten. Det må jeg sige. Har ser ret lækkert ud. Hvad er der til morgenmad? Hør her, voksne. Hvis du vil blive her på Tæppeøen, så må du arbejde. Op, hop, hop. Mand, det er snyd. Vi plukker vores egen mad her. Frugt. Nå, det ser nemt ud. Frugt. Sten, min elskede, hvor er du blød. Det er en kælesten. Hvad? Han samlede den op fra jorden lige derovre. Nå, men bare roligt. Snickers er tungere end en kælesten. Ikke også? Det tror jeg nok. Kom så, Snickers. Okay. Nu lykkes det. Nu lykkes det. Sten, se. Jeg fandt en kælesten til dig. Hvad? Hans kælesten har en kælesten. Det er jo skandaløst. Flyt dig fra vores vippe. Ja! Hvorfor skulle jeg flytte mig fra min vippe? Hvad gør vi så nu? Vi har ikke flere børn. Jo, det har vi. Og hvordan har din far det? Pom-pom! Kom og hjælp! Men vi skal besøge ham næste Okay, uge. jeg kommer. Skynd dig, Pom-pom! Nu er jeg her. Pom-pom, skynd dig herop. Okay. Milde himmel. Jeg kom op. Yeah! Den ultimative lyd. Højt. Mørkt. Okay, nu begynder filmen. Den er kedelig. Bingo. Far, er der tordenvejr nu? Nej, der er bare nogle aber i et træ. Hej, Prop. Se, hvad jeg har opfundet. Vi kan bruge den til at udforske jordlandet. Buddy, der er dine opfindelser. Bingo, sid stille. Hvorfor kan du ikke bare være som os andre? Hvorfor skal du være så anderledes? Det ved jeg ikke. Hvis bare jeg var som andre. Mand, de sange. Hvis bare Nej, min popcorns. En popcorn, tak. Så gerne. Bingo, ikke pille. Far, er jeg anderledes ligesom Buddy er? Hvad? Ja. Jo, nej. Bingo, hold op. Jeg tror, jeg er anderledes.